Hej sammen, hej også kendt som Den Danskeren, og velkommen tilbage i Rome Total War 2. Lige inden vi starter, så vil jeg bede jer om, at hvis I godt kan lide den her video, så giv den en like. Det hjælper virkelig, virkelig kanalen via algoritmerne på YouTube her, så hvis I vil støtte mig og de videoer, jeg laver, så er det altså en kæmpe hjælp, der kræver nærmest intet fra jeres side af. Nå, lad os komme i gang. Vi gik jo i krig med dem, der lå her. Kappadocia, tror jeg, det var dem, der er tilbage her, som er lidt på skideren, fordi vi jo rent faktisk har taget de fleste af deres byer. Det gjorde over, at vi trak vores infanteri her, herover. Så det er faktisk den, der står her. Den er så støttet af en ny heste her, vi har bygget. Og så har vi bygget en ekstra infanteri her, som slowly but surely er på vej op og støtte vores, fætter heroppe. Som ikke er vores faction leader. Nu skal vi lige se, hvem er vores farve. Hvad er vores farve? Asset Dynasty. Og hvor er han henne? Det ville være fedt, hvis man kunne kigge sådan nemt. Det her håber jeg ikke er vores faction leader. Ja, det er vores faction leader. Okay, så vores faction leader, han er simpelthen bare langt pokker i vold heroppe og laver intet. Det er smukt. Men han skal jo snart videre, når det her oppe er blevet balanceret en lille smule mere. Men ja, vi er lidt i problemer, eller ikke lidt i problemer, det er måske at sige meget. Lad os lige få ham der til at gøre det der. Vi skal have den her. Lige derind til at starte med, og så kan vi lige se, kan vi... Kan vi recruit the stuff? Nogle fede mercenaries, intet nice mercenaries, ser det ud til. Martin Rigt skrev endda noget smart. De her Parthian Horse Archers, de har faktisk åbenbart den samme range 38 som dem her. Nej, det har de altså ikke. Han sagde bare, at de der, heavy shot, det ville fjerne noget rækkevidde. Jo, det gør det også, så der, han har ret i noget af det der. Fandt. Vi har en fjendtlig hær herude som raider, og vi har en fjendtlig hær herude som raider. Så jeg tænker, at vi slår den ene ud til at starte med her. Så bliver jeg lige nødt til at trespasse lidt hos Armenien, men det går nok, og vi er bare aggressive på dem. Perfekt. Vi skal have hurtigst muligt sikret den her front, så vi kan fokusere på romerne. Vi skal nok løbe igen, bare roligt. Så vi skal lige have slået den her ihjel også. Den kan bare angribe den her by, det vil vi ikke have noget imod. Lad os få opgraderet den her Armored Horse Scripts. Og lad os få opgraderet Fire Temple. Lige holde øje med vores mad her. Det ser stadig fint ud. De her kan i virkeligheden, lige nu er vi ikke presset så meget. Så det, de kan i virkeligheden bare begynde at force marche. Men der vi vil have en lille smule mere her. Har vi en militær, der går et stykke tid før den militærbygning er klaret. Vi har nogle Parthian Swordsmen, de er meget gode. Hellenic, Hoplites og nogle Persian Hoplites og de her Sabara Infantry, som både har bue og spyd. Lidt interessant. Og så har vi nogle Persian Light Archers. Kan vi bare lige skal upgrade de bedste unitsne her med de penge vi har. Sådan der. Okay, så det er ikke helt dårligt. Lad os sætte dem på force march og lad os få dem herover i så hurtigt som muligt. Så vi kan, måske kan fange den her, der er hernede. Hvis den finder på noget. Og så tror jeg egentlig bare, vi skal end the turn, fordi vi ikke har så mange flere penge. Vi er lidt nået dertil nu, hvor at vi bliver nødt til at lade være med at bygge flere herrer. Vi har bygget sindssygt mange herrer, på grund af, at vi kommer til at åbne en ekstra front. Hvilket er meget irriterende. Men det er jo sådan, det er nogle gange. Public order, all provinces, tax rate. Den havde vi taget. Så er der jo en af de her. Lad os opgradere til et bedre farme. Lad os få bedre farme. Så har vi en unassigned skill her. Den røg der ud af. Flyver rundt her. Lad os se. Vi vil gerne have noget campaign movement map. Range hedder det, til vores general her, så han kan rykke længere. Det er altså det er konge at have så meget af som muligt. Jo hurtigere vi kan komme for vores tropper rundt på de her kæmpe bredder, vores rige snart fylder, jo bedre.
de gør et eller andet med os her. Det er stadig bare Anthony, Mark Anthony. Det der kunne være, der kunne ske lige nu, er det, at de løber herop og indgriber den her. Fordi så slår de den ihjel. Det skete heldigvis ikke. Jeg var lige bange, mand. Uff, det havde været mega nederen. Den her bliver vi næsten nødt til at spille. Sally Forth. Altså, den her, vi har her, den fungerer bedst på en på en slagmark. Så hvis vi sælger Thorth, så har vi den største mulighed for at gøre noget. En tur til surrender, det skal man altså lige huske at holde øje med. Sally Forth. Det gør vi. Sally Forth. Yes. Altså, vi skal bare have fundet deres... Vores frontlinje kommer ikke til at kunne holde. Så vi skal bare have vores... Dem her i bagenden her. Hvad har vi? Har en enkelt Eastern Cataphracts. Uff, yeah. Og så har vi de her early Eastern Cataphracts. Hvor har vi vores Easterns? Dem vil vi gerne lige se. Til forskel for... Okay, så vi har Eastern og early Eastern her. Så man kan godt se, der lige kommer markant mere armor på deres heste. Jeg tror også, de har fuld armor, så de her, de Eastern Cataphracts, ja, de har også på bagsiden. Og Royal Cataphracts bliver så endnu mere armeret, end de her er. Så det er mega nice. Og så havde vi vores, de her Midian Cavalry, som også er meget nice. Ja, så hvad byen ligger derinde? Flot by. Nå, men det vi egentlig bare gør, det er, at vi skal fokusere deres skøm ned. Lad os lige se, det der er. Lad os lige se, hvis vi sætter det der på, mister de sgu rækkevidde. Okay, men de her over havde så stadig længere rækkevidde. Så jeg ved ikke lige, hvorfor de her Parthian Horde Arches har... altså kort rækkevidde, men vi bliver nødt til at finde deres her. Marcherer til at starte med. Er det elefanter? Åh, det er elefanter! Åh, nice screenshot, man lige kunne tage her. The elephants and the army. Så skal vi næsten bare lige... Prøv lige at vente. Efter dem! Så skal vi lige pause, så kan vi få et rigtig nice screenshot. De vilde elefanter bliver forfulgt af heste. Vi lige tage et nice screenshot her. Det ser ret cool ud. Jeg elsker det der med, der er... sådan der. Så har vi noget til social media. Sådan der. Okay, hvad har vi her? Bare focus fire lortet. Vi skal skyde deres dem der. Sådan så alt deres skømmis skal dø. Når deres skømmis er dødt. Så skal vi bare fokusere deres infanteriskømis, og så så tager vi den derfra. Shoot them. Okay, I skal bare løbe. Our general is under attack. Skyd nu ham der. Shoot them. Why you no run? Det kan være, vi skal slå det der fra. Okay, de sidste af deres, de er ved at dø, det er godt. Så skal vi have deres skøm unit snakket. Eastern Javelin Man. Skyd dem! Okay, er I idioter eller hvad? Åbenbart. Vi tager den ene herude. Den der. Spread out and shoot them. Bare løb herover af. Hvis vi bare gør så meget skade som muligt med det her.
ved vores horse archers her. Hvis den er helt, men vi skal lige se, har de meget armor, for så kan det godt betale sig at skifte til heavy shot. Generelt ikke, og den der har faktisk ret meget armor, hvad er det for en? Hvordan kan den have så meget? Det må være den shield value. De har allerede brugt alle deres skud, de der. Det har de. Kunne I skyde på dem der? Shoot them! Noble horse archers! Okay, hvad har vi her? To gode units. Buskytterne former op alle vores dem her ude på den ene flanke. Skal vi lige passe på, at vi ikke bliver fanget? Okay, det gjorde vi her. Not good. Okay, vores general må ikke dø til de der pokkers javelins. Javelins skader sindssygt meget på heste, altså. Og alle deres units har dem åbenbart. Run away! Jeg vil bare gerne have nakket dem der, altså. Hvis de bare kan nakke dem der. Okay, kom frem med kavaleriet her. Skyd dem! Skyd dem! Med pyler! Run away! En fire! Our men flee the field of battle! This is a shameful display! For the king! As you wish! My lord! Og I ser, nu sætter jeg bare alt på skirmishen, så jeg ikke laver nogen fejl her, når vi begynder at micro det en lille smule. One of our units has used all its ammunition. My lord! Ind og nok dem. Cataphracts! Og vores Cataphracts tog deres, er i gang med at tage deres generelt for vildt ud der, så det er perfekt. Og her der når vi ikke engang ramme dem. End battle. De er jo ellers helt klar, de her. Og de her. Mega nice. Lad os bare tage pengene, altså. Og jeg skal passe på, at jeg ikke får for mange slaver. Oh god, fik de lige en fuld stack igen? Det er så klassisk, at de så bare køber en milliard mercenaries for alle mulige penge, når de er sådan helt færdige. Mission call to the sea. Raise a fleet. Jeg kunne faktisk godt tænke mig en flåde. Lad os se. Jeg kunne virkelig godt tænke mig en lidt bedre her. På den anden side har den vist sig ret potent, den her her. Lad os prøve at begynde at rykke afsted. Kan den så? Ja, den holder så glad. Perfekt. Lad os opgradere vores missionaries her. Måske disbande den her. Så vi recruite en cataphracts. Ja, sådan ja. Det er godt. Så lad os lige få styr på situationen herover. Ja, de fik bare en fuld her. Altså, jeg tror, vi sådan skal vinde over den. Især hvis vi lige gør sådan her. Åh,
Og så det bliver bare en auto-result. Nu har vi lige vundet. Eller skal vi tage den igen? Altså. Nu har vi large armies. Okay, vi gør det. Det er ikke den, det bedste område at kæmpe i for os. Det her sådan lidt blandet terræn her. Men det går nok. Start it. Deployment. Reinforcements her kommer herover fra, så den her kan bare stå der. Alle dem her, de skal bare flygte, hvis der sker noget, og det skal du også. Start battle. Så vores reinforcements her, den kommer ind bag dem. Our reinforcements have arrived. Ændrer de mening nu? Det gør de. Okay, så vi skal lige have styr på det her. Pause. A lot is going on right now. Det er over her. Bueskytterne stiller sig der. General skal sørge for at støtte. Nu fik jeg ekstra bueskytter. Sådan der. Archers! We are at your command! As you command! We are at your command! Var det de her, der både havde... Nej, det var Eastern Spearmen, så det var ikke det, vi... Det her er ikke den her, der har den sjove... Begynder de her at skyde, mon? Okay, lad os få herren til at rykke ind her. We have discovered the enemy's hidden units. Melee infantry ready. We are at your command. Aura Mazda, protect us. Ready, Duma. What are your orders? Få dem! Ud af det der. Frem med jer. Spread out. Og I. Hør bare ind som psychos. Og I sørger lige for at komme hernede. Frem med jer. Alle buskytterne. Dark in the skies, please. Hvor er alle mine buskytterheste? De her. Plus mine to generaler. På dem! Don't fight Partia. Partia will kill you with the horses. Yes. Total hurtigt det her. Det kunne de ikke så godt lide, tror jeg. End battle. Så faction destroyed. Yes. Military tradition til en af de her. Uff, det er dem her. Vi skal næsten have shots per minute for all light cavalry units. Yes. Hvis den er herring cost, moral for all units. Corruption faction var det godt at få ned. Den der. Har de også fået noget der? Nej, de har desværre ikke fået noget. Okay. De her har desværre ikke nogen af vores faktioner. Er der nogen af dem her, hvor der er? Ham her er vores faktion. Han har den dyre kaf her. Vi kan desværre ikke købe noget ordentligt her. Hvordan er det? Ser fint ud med public order. Vi skulle raise en fleet, vil de gerne have. House of Brothers. Hvad er det, vores house hedder? Asit.
Asset-dynastiet. Nå, der er ikke nogen af dem her. House of Vlados, Race Fleet. Hellman, Lordman. De har godt nok ikke nogen gode heste. Hvad gør man ikke for 500 ekstra penge? Hvad kan vi få at skibe her? Intet ordentligt. Kommer vi til at få nogle ordentlige Hellman? Vi kan bare få fucking Hellman på vores skibe. Oh god. Er der ikke noget andet vi kan få? Light, Persian Light Archers. Det er næsten bedre. Bare have en masse archers på de her skibe. Man skulle være grækerne med deres Light Pelters, eller Royal Pelters skibe. Sådan nogle her med Royal Pelters på, de er fucking sindssyge. Nej. That was not allowed. Lad os bare opgradere vores den her, så vi kan få en bedre flåde faktisk. Den her her, altså vi skal jo i krig med Pontus på et tidspunkt som det næste. Skal vi lige se hvem Pontus er allieret med. Armenia, selvfølgelig. Så når vi går i krig med Pontus, så skal vi så også i krig med Armenien. Så vi bliver nødt til at have afsluttet vores vores omgang med med romerne. Så lad os sætte den her ekstra lad os sende den her nedad faktisk. Er det ikke her vi er i gang med at opgradere, så vi kan få armored horse archers, så vi kan få nogle af dem. Det kunne altså være meget nice. Mercenary Syrian Armored Elephants. Det er bare så latterligt dyre. Så nej tak. Her, der havde vi en chance, som vi selvfølgelig ikke lader os gå fra os. Lad os lige opgradere dem her, så de bare bliver endnu mere voldsomme. Den her her ser dejlig ud. Det bliver godt det her. Fight Battle on the Battlefield. Yes! Die Romans. Det er en flot dag i Anatolia. Og Aletonien, eller hvad det hedder. Aletonia hedder det ikke det på dansk. Og solen skinner, himlen er blå, vi står på engen. Og vi har begge en hest. Det kan være, vi skal have den sang. Solen skinner, himlen er blå. Vi står på ingen, vi er begge nøgne. Altså de driller os ned på rideskolen. Det er sådan, de har det par der her. De hygger sig bare med deres heste. There's no such thing as too many horse archers. No. Sådan der. Bum. Vores Early Eastern Cataphracts og Midian Cavalry. Altså en meget fin component. De kan bare stå der. Start battle. Nogle gange savner jeg, at AI'en ikke trækker sig ud. Altså begynder at prøve at flygte, så man skal angribe dem med det samme. Det er ikke det bedste kavaleri, hvad hedder det? Kavaleriområde, det her dog. Men det er faktisk en ret fed slagmark. Den kunne man godt have tænkt sig at spille en multiplayer battle i. Prøv at se, der er sådan helt kopieret, og er det en vej, der går hernede? Det kunne det måske godt være. Nej, det er det ikke. Der er måske ikke nogen vej. Det ser pænt nice ud i hvert fald. Og en Royal Cataphracts. The Lord himself has come in with a cataphract. Okay, lad os få vores swordsman op i information her. Jeg bliver nødt til at vandre, ellers så dør I. Hvis jeg spillede en kamp i hvad hedder det, i 12-12 AD-modden i min Let's Play, hvor jeg skulle løbe op ad et eller andet bjerg, og mine mænd var bare døde, da de kom frem. De her, de er sådan en hybrid unit, det er altså ret nice. Så dem kan vi faktisk sætte ud på flankerne, så har de både dem har vi ikke set endnu heller. Så har de både spyd og svær, så de kaster og skjold. Spyd og skjold og bue. De ser altså ret nice ud. Så de kan være sådan lidt mere... kan lidt forskelligt.
os få sat dem i guard mode, så de ikke kommer til at gøre noget dumt med dem. Og alle horse archersne, de er bjerstig skirmish. Måske skal vi bare begynde at ødelægge deres liv. Ødelægge deres liv. Her kommer alle hestene. Rohim! Rohine, Rohimens? Ja, eller andet. Ja, dem for Rohan. Der er mange af dem i hvert fald. Det er vildt sjovt, jeg har aldrig spillet sådan en virkelig en kaf-nation i en kampagne. Og det eddermame, det er la creme de la creme. Hvor man siger. Det vi så gør nu, det er at vi bare redder den ene del derover og den anden del herover. Åh, hvis vi kan tage deres general ud, vil det være et kæmpe blow. Skyd dem! I virkeligheden, så skal alle dem, der kan, de skal skifte til heavy shot. Det er alle dem der, fordi det er Romans. Romans har meget armor. De har godt nok lavere rækkevidde, men auxiliary cavalry. De kommer til at have det hårdt. Åh, det gør ondt på dem. Hvor fanden blev de af? Dertil. Jeg har bare ikke lyst til at ride ind i skoven. Det er ikke så godt, fordi hvis de nu er der. Ja, der var de faktisk. Okay, så kan vi godt tyde på dem. Vi kommer dog ikke til at gøre så meget skade, fordi at de står inde i skoven. Men vi kan også selv stille os i en skov her, så lad os bare marchere dernedad. Skal vi lige se det? Det ser bare så godt ud. Jeg elsker herrer, der marcherer i Total War-spil. Sådan at de ikke løber. Okay, jeg skal lige kigge på vores general, der også under attack. Nå, det går da. Praise! Vi lige får bedre reloader og alt muligt her. Der er ikke nogen skøm, vel? First cohorts, det er nogle ret gode units, det her. Det er sjovt, de bare lader os gøre det her. Vi rider bare langsomt baglæns her. Vi skyder på dem stadigvæk. Skyder på dem! Hornene står derinde, og vi skyder bare på dem. Desværre står de inde i træerne, så de tager ikke nær så meget skade. Det er lidt irriterende. For nogle af pilene vil jo så ramme træerne. Nu kommer de så bare ud her. Stakkelsromer eller noget. Ellers skal vi bare blive ved med at marchere bagud. Jeg holder kontrol inden for at få dem til at marchere. Dem. Hov. We have discovered the enemy's hidden units. Ready to ride. Orders, my lord. Heavy cavalry. Oh god, der sker rigtig meget lige nu. Kontrol G, så det er en låst gruppe, så angriber bare. Så rykker de bare frem af, nemlig. Forhåbentlig. We have discovered the enemy's hidden units. We await your orders. What are your orders? Get up back. We have discovered the enemy's hidden units. Okay, vi går bare til angreb på dem her. Bare omring lortet. Det er jo cavalry fight ding.
101 her, hvis vi kan omringe dem. Så er det godt. En angreb. Vi skal derover og hjælpe. Fuck, de kommer bag os. Har vi nogle heste? Vi har dem her. Kom ind og nak dem. Det er godt nok ikke heste. Prøv lige at se, hvordan de romerske units bare holder et stand mod det der. Det er jo helt sindssygt. Alle bue units derovre. Og I kan komme ind og hjælpe et sted. Battle is turning in our favor. Persian, hope the day. Advance at speed. Royal Cataphracts. We understand. Det burde være en easy victory det her. Jeg ved ikke hvorfor de der ikke dør endnu. De er helt sindssyge sådan nogle Men hvis vi kommer om og nakke dem der i ryggen, så vil det være rigtig godt. Måske skal vi gøre diamonds for at få charge på en melee attack. Så skal de lige i den. Det kan altså godt betale sig at gøre dem her. Så siger vi charge, og så siger vi trample charge. Og det burde altså give ekstra charge bonus det her. Plus at det giver ekstra melee damage. Og vi kan også inspire os selv her. Det burde altså gøre noget, det her. Og vi har så en unit her, der kan komme ind for bagsmækken. De her over, de gider ikke at dø. Så. Okay, charge dem der. Diamond formation. Hvad så? One of our units has used all its ammunition. Det burde altså give ret god charge bonus. Der er jo nogen der ikke gør noget. Vi har alle med der ikke gør noget. Prøv at se hvor sindssygt de her romers units er. General has fallen. Nej! Det må være ham der. Hvorfor sker det hele tiden for mig? Jeg skal da være med at have dem i... Jeg skal ikke have dem i Cataphracts units. Jeg skal have dem i Horse Archers. Kan vi lige få alle vores Horse Archers til at... Jeg håber bare, det er ham, der ikke var en af vores family members. Vi har simpelthen ikke råd til at miste et family members. Jeg fatter ikke, de kan blive ved med at slås, dem der. Hvad der sker, når vi sender dem mod en veteran legionaries? De dør dog. Det blev også noget værre kaotisk noget her. Hvordan er det alt? Alt F, der kan jeg fjerne... Eller Ctrl F, der kan man fjerne folie. Det ser bare rigtig grimt ud, men så kan man da se, hvad der foregår. Det er måske meget, meget praktisk. Ind og nak dem! Okay, de har endelig slået dem herover ihjel. Slår vi lige til igen. Altså, det er faktisk en vigtig move. Altså, hvis du spiller mod en anden spiller, så kan du lige fjerne det der. Det ser bare ikke nær så godt ud, vel? Men det giver altså virkelig en mulighed for at kunne se noget. Som man ikke rigtig havde. Det var meget svært for mig at se, hvad der foregik herinde i skoven. Jeg håber ikke, det var en af vores... Nej, det var det ikke. Vi var det der shit. Jeg bare lige håbe, at de ikke bliver herre sure på grund af en af deres familie. Det gjorde de faktisk. Dem der. Det er på grund af... Leader dies in battle, minus 30. De havde ellers ret meget. General wins battle, first for power. Okay, så lige nu er der en 4% chance for borgerkrig.
We fight for you, my lord. At your command. Run them through! Det bliver bare announced, det her. Og vores vassal er i gang med at tage den derovre, så det er jo meget nice. Den tager vi som slaver. Det kan være, at vi skal opgradere her og bygge en militær bygning. Nej, lad os bygge sådan en, der så vi begynder at konvertere. Let them cower before our might. Ned og begynde at sige. Ah, perfect, man. Lad os bare autorute det her. Det er nærmest Mark Antony ude af, hvad hedder det, Anatolia. Desværre har vores... Dem der taget alt for meget, meget irriterende. Peaceful i okay, bare. Så skal vi bare lige have konverteret alt her. Royal Large City, Septrip, Lastic Royal. Det kan vi ikke nå ind. Det har vi heller ikke råd til. Det har vi heller ikke råd til. Vi har ikke råd til noget. Okay. Lad os lige se Rodos og Pegamont. Okay, Pegamont er de i gang med at tage, så det er altid noget. De bliver nok lidt sure i det her område. Det kan være, vi skal sende ham her over for at... Skal lige kunne ramme ham sådan der. Vi sender ham over for at begynde at konvertere. Dem her, de kan lige så godt gå ind i byen. Perfekt. Og så var vi jo i gang med operation ryk mod dem heroppe. Nå, der var lige i gang med at få en ekstra unit. Intern. Oh. Masse skills. Yes. I like. Det gik ikke så godt, som det skulle, det der. Hvilket jeg er lidt ked af. Og det er ikke så godt, at han døde ham der, for det gør jo faktisk, at der er... De ikke er så loyale lige nu. Vi har dog det meste, så det er små områder, men stadigvæk... I don't like this at lot. At all, actually. Kan vi få hende her? Send diplomat til Armenien. Send. Lad os se, hvad der sker. Let's see what happens. Vi vil sikkert få en borgerkrig. Det gik altså så godt med Kush og bare undgå borgerkrig for vildt. Det var altså ret nice. Synes jeg. Det irriterende, de har så sindssygt mange af, hvad hedder det... Nå, han døde da ham der. Jeg skulle lige så sige, så mange agenter, så døde der heldigvis en af dem. Ej, se, de har stadig ikke alt det her over. Hvad var det? What did I see there? Was it a Roman army? We are much alike, and so... Nu I'm coming for you! Det er godt mange her, men jeg har helt glemt at opgradere over i de der områder. Hunt the pirates. Ja. Okay, hun betrayede os hende der. Vores fars kone betrayede os. Fuck. Not nice. Hun er 5-årig, der er vores arving lige nu. Vi skal have nogle af dem her, så vi kan flytte dem i vores hære. Lige nu, hvis de laver borgerkrig, dem her, så... Secure loyalty. Jeg skal bare bruge penge på at secure loyalty. Nu er de loyal, så har vi ikke nogen risk. Selvom det var heller ikke så stor risiko. Hvor kom den store romerske hær henne? Kan vi se det et sted? Det er måske bare den der, vi så. Så tror jeg nemlig, det næste, vi skal, det er, vi skal have fat i... ...i Pontus og få sikret vores baggrænse her. Og Eastern Cataphracts, dem havde vi allerede en af. Assad Knights, de er vist ret gode. Heavy Cavalry Elite. Noble Blood Cavalry. På den anden side bare flere bueskytter. Horse Archers.
Vi tager nogle horsearches. De er billige, og de pumper virkelig vores hær til at blive bedre. Jeg er lidt bange for Armenien, faktisk. Godt være, at vi skal have nogle hære op og køre herover også. Hvordan ser vores, vores undersøtter, hvordan har de det? De har det helt vildt godt, så der er vist ikke nogen chance for, at de går i borgerkrig mod os. Dem hernede, de er blevet ret store. Ah, store og store. Hov, hvad sker der her? Dalle? Okay, så har der måske været et borgerkrig der, eller hvad? Det er interessant. Klart noget, vi kan reagere på, sende en her op. Måske prøve at tage den by fra dem. Så skal vi bare have nogle flere units i den her. Vi har meget gode recruitment muligheder heroppe. I hvert fald infanteri recruitment. Kunne være, vi snart skulle have fat i den der. Nu var vi lige i gang med at få den her, så vi kan få bedre crops. Og det er heller ikke en dårlig idé. Intern. Lad os lige give den et stykke tid. Lige se, hvad AI'en gør her. Vi har den her der til at beskytte mod, altså hvis vi skulle angribe, så angriber vi Pontus, slår dem ud, imens er vi bare på defensiven, inden vi går mod Armenien. Men det kunne også være lækkert at først få afsluttet, det bliver vi næsten nødt til at gøre samtidig, ellers tager det for lang tid, men få afsluttet vores operation oppe i, der glemte jeg at flytte. Oppe over Armenien har vi jo den, vores faction leader, der løber rundt og laver ingenting. Strengthening the water. Okay. Der har vi Pontus dernede nu. Lad os bare komme afsted. Bare håbe de ikke har en for stor herre hernede. Altså den her, den ville vi jo snilt kunne tage. Vi løber lige herover. Hov, hvad har vi her? Alle mulige mærkelige. Den her tror jeg godt vores her kan slå, for vi har hvad hedder det, Early Eastern Cataphract, men de er stadig ret gode, så det er jeg sådan set ikke så nervøs for. Skal vi prøve at se om romerne måske er friske på en okay, prøv lige at vente. Kan vi lige få taget den der. Ja. Vi tager den, og så skal vi have styr på, hvad vi gør i stedet for. Og du skal gøre det der. Vildheden skal du løbe over og begynde at holde øje med, hvad Pontus laver. Ja. Det tror jeg er et meget godt tidspunkt at slutte på, så vi rykker videre hen imod her. Skal have angrebet dem her, dem håber vi kan vinde over. Og så skal vi prøve at sikre det her område herover. Så skal vi over de her bjerge, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder det. Dem, der er The Carpathian Mountains, det tror jeg. Det er der, hvor russerne og nej, det kan det da ikke være. Det var herovre i hvis det Ungarn angreb et eller andet sted, hvor det gik rigtig dårligt. Men jeg tror også, hvad hedder det, osmanerne under 1. verdenskrig angreb russerne, hvor det gik rigtig dårligt op i nogle bjerge. Det tror jeg herover. Eller så er det i de her områder. Det gik i hvert fald ikke så godt. Og så skal vi simpelthen have på en eller anden måde bygget nogle hære, vi kan det er godt nok. Der er så meget, vi skal have gjort. Og vi har ikke så mange karakterer tilbage, fordi vi mister dem hele tiden. Lad os få bygget nogle flere units. Lad os bygge en ekstra bueskyt. Sådan der, og Parthians swordsmen er meget gode, men vi prøver også lige at holde vores kost lidt nede, så køber sådan to der. Det er ret godt. Men ja, vi slutter den her episode her. Tusind tak til alle jer, der er med. Jeg håber, I nød videoen. Hvis I gjorde det, så må I vildt gerne give den en like. Det hjælper virkelig min kanal med ro, som jeg også sagde i starten af videoen. Og hvis I har lyst til at støtte mere end det, så kan I jo blive channel members. Der er link til det i beskrivelsen. Det danske han, sign off. Ha' en vildt god dag.